af velbalanceret helhed. Kigger jeg lige herind, kammerat. Øj da! Og du er vild med mad. Nå, det er du. Prima hoved. Velgående rosenører. Ja. Korrekt saksebid. Veludfyldt lige front. Kærlig hals. Prima C-formet overlinje. Prima knævinkling. Passende brystdybde for alderen. Velgående svans. Altså prima knævinkling. Det var godt. Dejlig kort pels. Rører sig. Flot. Frit. Med masser af drive. Stabilt for alderen. Særdeles lovende. Vi skal vise sådan. Det gør jeg. Hvad er HP? Ja, ja. Ja, han er rigtig skidt.